Vi vil lige starte med at bede ganske kort. Ikke til min ære, men til din. Ikke i min kraft, men i din kraft. Velsign det her og tal til os. Amen. Ja, nu havde jeg faktisk tænkt, at jeg ville sige, at jeg har jeg glædet mig til at se ud over sådan en dejlig forsamling. Og jeg kan bare ikke se noget som helst, men sådan er det jo. Og så tænker du måske, hvem er han? Det ved jeg ikke. Så tillader mig lige at præsentere mig lidt. Jeg hedder Tony, og har den udsøgte fornøjelse at være forstander par, sammen med min kone, min smukke kone. Og vi er på en efterskole, og nyder livet der. Og så har jeg også fået lov til at blive medlem af hovedbestyrelsen, så det er jo fint alt sammen. Sammen med min kone, så har vi tre skønne børn. Og ja, det er jo altid godt at tage noget kønt med. Og inden vi kommer til Martha og Maria, så skal I lige se et billede af min femårige datter. Nå, er hun ikke sød? Ja. Ja, så sidder konen dernede og klapper, ikke? Ja, pinlige forældre, ikke? Jeg møblerer lige lidt rundt her. Nå. Okay, så står der nogle spørgsmål deroppe, og det er sådan set, det er sådan lige skabelonen for aftens tale. Det er nemlig sådan, at... så er vi klar. En femårig stiller rigtig mange spørgsmål. En femårig er faktisk fuld af spørgsmål. Men en femårig har, følge teorien, har tre grundlæggende spørgsmål. Tre grundspørgsmål, som ligger bag alle andre spørgsmål, ligger bag al deres adfærd. Elsker du mig? Vil du lege med mig? Og må jeg hjælpe dig? Og jeg elsker at være far. Og elsker også mine børn. Så det første, det er meget let at svare ja på. Det andet spørgsmål. Vil du lege med mig? Ja, det kræver lidt mere. Eller nej, jo, det første kræver også noget af mig. Det andet, det kræver også meget af mig. Især når det er dukker, vi skulle lege med. Eller Lego Friends. Eller hvad det nu er. Og jeg var, far, du er ikke, du leger ikke ordentligt. Og hvad de nu kan finde på. Så kunne hun også finde på at sige, far, må jeg hjælpe dig? Far, må jeg hjælpe dig? Og min datter her, hun elsker at komme med på lossepladsen, sjovt nok. Så hver gang jeg skulle på lossepladsen, så var jeg nødt til at gå ind og spørge, vil du med på lossepladsen i aften? Eller i dag? Og hun sagde tit ja. Og så tog vi ud på lossepladsen, og så fik hun et stykke brædder, og jeg fik 20 stykker. Og så gik vi der. Det var fantastisk. Desværre er hun ikke længere 5 år. Nu ser hun sådan her ud. Ja, nemlig. Det fortjener et bifald. Det som er teorien, og der er en pointe med det, bare roligt. Det, som er den her teori, og nu kom der et spørgsmål i eftermiddags, om forkyndelsen skal være sådan lidt mere terapeutisk, nu her efter corona. Og det her, det er en terapeutisk teori, som siger, at min datter, som nu er 16 år, hun stiller stadigvæk de her tre grundlæggende spørgsmål. Elsker du mig? Vil du lege med mig? Eller vil du være sammen med mig? Vil du bruge tid sammen med mig? Må jeg hjælpe dig? Og det, som er teorien, det er jo så faktisk, at selvom man er 5, om man er 16, eller, nu skal jeg lige regne efter, 46, eller hvor gammel du er, så stiller vi stadigvæk de her spørgsmål. Elsker du mig?
Vil du være sammen med mig? Vil du bruge tid sammen med mig? Må jeg hjælpe dig? Jeg vil gerne bede jer om lige at reflektere over de her tre spørgsmål. Ind i dit eget liv. Men måske faktisk også lige tænke på naboen. Den, du sidder lige ved siden af. Han eller hun stiller de samme spørgsmål. Måske også lige tænke tilbage på nogle af dem, der er hjemme i fællesskabet. De stiller de samme spørgsmål. Ja, nu behøver jeg ikke at se mere på min datter. Elsker du mig? Vil du være sammen med mig? Må jeg hjælpe dig? Og for at vi som mennesker kan udvikle os sundt, altså at en femårig stiller de her spørgsmål, det kan vi godt forstå. Som 16-årig, der er det måske ikke så fedt eller så godt, hvis man går rundt og siger, vil du lege med mig, vil du være sammen med mig, eller slet ikke som 46-årig. Vi har lært noget pli. Ellers så bliver det lidt akavet. Men grundlæggende, så har vi brug for, at der er mennesker i vores liv, som siger ja til de her spørgsmål. Et klart og et rungende ja. Så når vi længes efter kærlighed, at der er nogen, der elsker mig, så har vi brug for mennesker, som siger ja. Vi har brug for mennesker, som siger ja til det spørgsmål, vil du være sammen med mig? Vi har brug for mennesker, fællesskaber, som siger ja, når spørgsmålet lyder, må jeg hjælpe dig? Og det fantastiske er, at går vi til Jesus med alle tre spørgsmål, så bliver det et klart og et rungende ja. Ligesom jeg sagtens kunne tage på lossepladsen uden min datter, og måske faktisk også gjorde det hurtigere, så ønsker Gud at bruge dig og mig i tjeneste for ham. Han ønsker at bruge tid sammen med dig og mig. Jeg er fan af Philip, som var her i eftermiddags, eller jeg kan godt lide Philip. Og noget af det, som jeg synes var rigtig godt, det han sagde, det er, at Jesus har gjort en masse ting for at nedbryde barrierer og det, der skiller os fra Gud, for at kunne være sammen med os. Det er inkarnationen. Og hvis du går til Jesus og spørger, elsker du mig? Så får du et kæmpe rungende ja. Et kæmpe rungende ja. Hvor meget kan man så finde på at spørge? Og vi har måttet døje meget i coronatiden, og vi har også måttet døje lidt i dag, især Jens' dårlige humor. Og Jens, han er en inkarneret far og inkarneret jæger, og det er en dårlig kombi, når det kommer til vittigheder. Men jeg spurgte ham lige, er du fisker? Og det var han så ikke. Nå. Fordi hvis man spørger en fisker, eller sådan en fisker fortæller begejstret, hvor om sin seneste fangst, så kan de finde på at sige, jeg har fanget en fisk, og den var så stor. Spørger du Jesus, hvor meget han elsker dig, så gør han ikke bare sådan her, han gør ikke sådan der. Han gør sådan her. Han elsker dig så meget, at han lod navlerne på korset sømme dem fast i den her position. Han elsker dig.
klart og et rungende ja, og det lød på korset. Klart og et rungende ja til dig. Elsker du mig? Ja. Se på korset. Vi må hellere komme i gang med beretningen. Der er en pointe, bare rolig. Vi skal læse fra Lukas kapitel 10. Mens de var på vandring, kom Jesus en gang ind i en landsby, og en kvinde ved navn Martha tog imod ham. Hun havde en søster, der hed Maria. Hun satte sig ved Herrens fødder og lyttede til hans ord. Men Martha havde travlt optaget af at sørge for ham. Hun kom hen og sagde, Herre, er du ligeglad med, at min søster lader mig være alene om at sørge for dig? Sig dog til hende, at hun skal hjælpe mig. Men Herren svarede hende, Martha, Martha, du gør dig bekymringer og er urolig for mange ting, men et er fornødent. Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tages fra hende. Vi møder tre personer i den her beretning. Vi møder Jesus. Jesus, som er på besøg hos sine venner. Og der er sådan i evangelierne, er der tre beretninger, hvor han tager på besøg hos Martha og Maria og Lazarus. Og jeg tror, han har besøgt dem ofte. Martha og Maria er sådan inderkredsen af hans venner. De er en del af discipleskaren. Og han har besøgt dem ofte. Så er der Maria. Og så er der Martha. Og de her tre spørgsmål skal så i en eller anden grad repræsentere de her tre personer. Og når man har læst den her, og man har også hørt et utal af beretninger, og Jens pegede også på det, og da de hævde billedet frem her før pausen, det her med, at Maria har valgt den gode del. Maria har valgt den gode del. Og det er rigtigt. Ikke noget forkert i den prædiken. Men jeg vil faktisk godt lige tale med Martha lidt op. Fordi sådan helt uvilkårligt er hun blevet lidt skurken i den her historie. Og det synes jeg faktisk ikke, hun helt fortjener. Der står, at Martha sørgede for ham. Men Martha var travlt optaget af at sørge for ham. Faktisk har jeg læst mig til, at det ord, der bliver brugt, det var, Martha var travlt optaget med at tjene ham. Martha var travlt optaget med at tjene ham. Og måske var det så det, der var udfordringen til Martha. Det var, at det var blevet alt for hende. Tjenesten var blevet alt for hende. For det starter med Maria. Det er her, vi skal suge næring. Det er her, vi skal hente kraften. Ved at sidde og lytte. Eller er det? Den starter her, hos Jesus, hans kærlighed, som sætter det her i gang. Maria vil bare gerne være sammen med Jesus, bruge tid sammen med Jesus. Og det er fantastisk, og det er godt, og det skal vi gøre. Og det er derfor er det fantastisk at være her på Mørkholdt, igen få lov til at sidde her i teltet og lytte til forkyndelse, lytte til lovsang, være sammen med Gud og mærke hans kærlighed på en særlig måde. Men når jeg er travlt optaget af det her, eller det her, når jeg er travlt optaget af at være Maria, eller travlt optaget af at være Martha, det starter her hos Jesus. Jeg ved ikke,
hvad du tænkte, da corona ramte. Jeg tænkte, i starten tænkte jeg, åh nej, hvad betyder det for jobbet, og så videre, og så videre, og alle de elever, vi har, og sådan ting. Så tænkte jeg også på et tidspunkt, ej, men det bliver da også rart at have lidt fri, og kunne bruge rigtig meget tid sammen med Jesus, få læst noget, gjort en masse. Det blev bare for mit liv mest Martha. Jeg blev travlt optaget med en masse ting, der skulle håndteres. Jeg ved ikke, hvordan I har det, eller hvordan du har det. Du har det, må vi hellere sige. Det har været meget forskelligt, hvordan corona har ramt ned i det. Nogle har oplevet det som den mest fantastiske periode, hvor der var tid til at bare være sammen med Jesus. Og nogle har været travlt optaget med at få missionshuset til at hænge sammen, mens ingen andre havde mod eller lyst til det, eller kræfter til det, eller ture. Så der var kun dig. Vi har brug for begge dele, nu hvor vi genåbner fællesskaberne. Vi har brug for fællesskaberne, fællesskabets steder, hvor vi kan mødes og lytte til Guds ord, hvor Guds ord er det centrale i fællesskabet. Men vi har faktisk også brug for fællesskaber og i fællesskab at gå ud i tjeneste. Jeg tror faktisk, at et sundt kristenliv foregår i en sund virkning, vekslen mellem Maria og Martha-tilstanden i vores liv. På det fundament, på det Jesus han har gjort. Og måske er det, der er en udfordring. For tid til anden, så bliver intermissionsfællesskaber beskyldt for kun at være forkyndelsesfællesskaber. Og det skal vi være. Men det må ikke være det eneste. Det skal også være omsorgsfællesskaber. Det skal også være tjenestefællesskaber. Hvor vi går ud i tjeneste og møder mennesker. Nu fik jeg givet det her billede af Katja. Og det er jo faktisk sådan, at her har vi Jesus, her har Maria, og her har vi Martha. Og tilsyneladende så ser det ud som om, at de er udenfor, og Martha så er travlt optaget inde i huset med at lave mad. Men det blev faktisk en helt lille prædiken, da jeg sad og ved siden af det her billede sad og studerede det. Jeg kan godt se nu, når jeg kommer tæt på, at det må være sådan en tolkning, man kan lægge ned over det. Men man kunne også tage den tolkning, at Martha er på vej ud af døren, på vej ud i mørket med det, hun har hørt. Jeg tror, jeg var død som kristen, hvis det kun havde handlet om tjenesten. Og alle de ting, som jeg kunne gøre, eller var blevet spurgt om at gøre, alle de ting, som jeg har gjort. Jeg tror faktisk også, jeg var død som kristen, hvis jeg kun skulle have lyttet. Kun skulle have taget imod. Nogle gange så var det faktisk netop, når jeg stod her i tjenesten, at jeg fik brug for at være Maria. Brug for at lytte. Brug for at modtage.
det der skete under coronaen, jeg havde alle de gode ambitioner, jeg ønskede virkelig at bruge tid sammen med Jesus, men blev så travlt optaget af at gøre ting. På et tidspunkt så løb kilden tør. På et tidspunkt så var der bare ikke mere at give. Så måtte jeg jo sætte mig der. For heldigvis fik jeg standset op. Fik lyttet til, hvad det var. Det starter her. Troen kommer af det, der høres, og det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Men vi har brug for, og mennesker har brug for, at vi også går ud og i tjeneste, bærer evangeliet videre. Flere mennesker får lov til at se det her. Der sidder mennesker hjemme i jeres fællesskaber. Eller de sidder der måske faktisk ikke længere. De sad der en gang. De sidder der måske ikke mere. Fordi corona gjorde, at de gled ud af fællesskabet. Der var måske ikke brug for dem. Der var måske ikke plads til dem. Eller de duede ikke lige, eller kunne ikke lige få sig lukket på. Lige stille gled de ud i glemsen. Eller de oplevede, at der ikke længere var brug for dem. Der var ikke nogen, der længere efterspurgte deres hjælp. De har brug for, vi har brug for, de bliver kaldt tilbage. Og jeg ved, at flere af jer er rigtig spændte, det er jeg selv inklusiv på, hvordan får vi gang i fællesskaberne? Hvordan kommer vi op i gear? Hvordan og alle de bekymringer, vi kan gøre os. Måske har du også været travlt optaget med at være ude og spørge folk om at genoptage tjenesten. Genoptage arbejde i børneklubben, søndagsskolen. Som mødeleder. Eller som forkynder. Og det eneste, du får, det er nej. Jeg vil gerne opmuntre dig til at prøve en gang til. Fordi dybest set, så har vi mennesker brug for at hjælpe til. Som kristne har vi brug for også at stå i tjeneste. Så har vi brug for at skabe rigtig gode rammer for, at evangeliet forkyndes. Vi kan bruge tid sammen med Jesus. Og vi kan blive så optaget af begge dele. Og jeg kan blive så optaget, og det kommer måske også til at fylde igen, den fyldte kalender. Vi skal gøre en masse. Så er det godt at vide, at der ikke er noget, jeg kan gøre, der er ikke noget, du kan gøre, som kan få Jesus til at elske dig mere. Og det er også trøstende at vide, at der ikke er noget, du kan gøre, som kan få Jesus til at elske dig mindre. Han elsker dig konstant, og dag for dag ønsker han at gentage sit rungende ja til dig. Og en del af det ja, det er, at han ønsker også at bruge tid sammen med dig, tale til dig. Og en del af det er også, at han ønsker at bruge dig i sin tjeneste. For det er også en del af kærligheden. Men det starter her, i det Jesus gjorde på korset. Elsker du mig? Vil du være sammen med mig? Må jeg hjælpe dig? Jesus elskede Martha. Jesus elskede Maria. Han nød at være sammen med dem. Nød at bruge tid sammen med dem. Besøge dem.
Han nød også Martas lækre mad, er jeg sikker på. Han nyder at være sammen med dig. Han nyder at bruge tid sammen med dig. Elsker du mig? Vi er også samlet her for at fejre 160 års fødselsdagen for Indre Missionen. En vækkelsesbevægelse, som igennem 160 år har haft det samme formål. Lede til Jesus. Leve i ham. Lede til Jesus. Gå ud i tjeneste, ud i mørket med lyset. Lede til, ikke kun til fællesskabet, ikke ind i fællesskabet. Jo, det kan være en dør, men lede til ham. Leve i ham. Leve i ham. Leve sammen med ham. Lad livet udfolde sig sammen med ham. Jeg vil slutte med et vers. Indimellem så bliver vi også kaldt Indre Missions venner. Vi har ikke medlemmer, vi har venner. Og så er der et fantastisk evangelieord til dig og til mig i Johannes kapitel 15. Vers 13. Større kærlighed har ingen end den, der sætter sit liv til for sine venner. I er mine venner. Det er godt at være Indre Missions ven. Det er endnu bedre at være Jesu ven. Han elsker dig. Han døde for dig. Han gav sit liv for dig, mens du endnu var hans fjende. Fordi han ønskede, at du skulle være hans ven. Jesus elsker dig. Han ønsker at være sammen med dig. Han ønsker at invitere dig ind i tjeneste for ham. Fordi han elsker dig. Vi vil bede sammen. Herre Jesus, tak fordi du elsker os. Tak for din kærlighed. Og tak, at alt begynder der. Du tilgiver os, når tjenesten kom til at fylde for meget. Synden kom til at fylde for meget. Livet kom til at fylde for meget. Corona kom til at fylde for meget. Men tak, at du altid står der med dine åbne arme, udstrakt i kærlighed. Bliver om, at det må blive stort for hver enkelt, som er til stede her. Hver enkelt, som ser med, hvor de nu er. Vil du så også velsigne Indre Missions arbejde til at gå ud med den kærlighed. Til at elske, fordi du elskede os først. Lad din kærlighed få lov til at råde i Indre Missionen. Hvis det er din vilje, så brug os som dit redskab til vækkelse i vores land i mange år endnu. Jeg os få lov til at fejre den himmelske gensynsfest sammen med dig og dem, du har sendt os ud iblandt. Jesus, tak for din kærlighed. Amen.